for lige at slå det op på den væg. Bare det der citat der. Og Nikolaj, det er større. Langt over. Martin Petersen. Er det muligt at gå over og kigge lidt på traktorerne helt tæt på? Vi holder lige et kvarter 20 minutter. Vi kommer ned og inspicerer vognparken. Samtidig skal jeg lige huske at sige tak til Holbæk Transportcenter for at stille et par maskiner til rådighed, der ligger her og kører.